Vi er gruppe 7, og vi har Afrodite i Knidos. Statuen er fra 350 før Kristi, og den er lavet af marmor. Den er 2,04 meter høj. Hovedet og kroppen er hugget ud af 2 forskellige stykker marmor, der så er sat sammen senere. På statuen kan vi se en kvinde, der står lidt ude med hoften og kigger lidt til den ene side. Hendes ene hånd den er ned langs siden og dækker for hendes underliv, og hendes anden hånd holder i en pepperløsdragt, der så ligger over en vase. Hendes hår det har ikke arkaiske træk med perlelokker. Det er stadig kort og har mange detaljer. Det ser helt realistisk ud. Og så har hun et pandebånd. Hun har smalle skuldre, og hun har ikke de vildeste former. Hun har linjer under brystet og over maven, der gør, at balancen på statuen er forskudt. Sådan rent historisk, der er statuen lavet af Praxiteles, og det er den mest berømte statue af Afrodite, og den står på Knidos. Der er lavet 2 af den her slags statuer, hvor den ene den er nøgen, og den anden den er iført tøj. Og det er det sjovt nok den nøgne. Kong Nikomedes ville have købt statuen og betalt kniderne en enorm statsgæld, men de ville ikke sælge den. Ifølge legenden, der ser hun lige tiltrækkende ud fra alle sider. Og der var en mand, der blev forelsket i hende, så han gemte sig i helligdommen, og han begærede hende i løbet af natten. Og efter hans begær, der opstod der en plet på statuen, og der er nogen, der siger, at det er den, man kan se på hendes venstre arm. Statuen stammer som sagt fra den strenge stil, der er kendetegnet ved, at statuerne viser følelser. Det kan vi fx se ved hendes ben og hendes hånd, der dækker lidt over underlivet, og det viser, at hun er forsigtig eller nervøs. Og så kan man se, at balancen den ofte vil være forskudt i kroppen. I det her tilfælde er hun lidt foroverbøjet, og hun har en blød i hoften og ben, og det skaber altså bevægelse i statuen. Og så kan vi se, at hendes hoved det drejet, og så kan vi se en nøgen kvindekrop. I den her strenge stil, der skete der det, at statuerne af guderne de blev mindre ophøjet og mere menneskelige. Og det kan vi også se på hende, i og med at hun mere eller mindre ligner en hver kvinde, lige på nær det faktum, at hun er over 2 meter høj. Så hun er nærmest idealet for, hvordan en kvinde skulle se ud.